alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne lave et lille bitte haul, fordi jeg har bestilt nogle ting hjem fra Asos af. Jeg fik hjem i går. Jeg finder lige tingene frem her på min computer, fordi jeg har det godt nok liggende lige i dag. Men så jeg lige kan se priserne og sådan noget, hvad det kostede, og hvad tingene hedder og sådan noget. Så det finder jeg lige frem. Yes, vi kan starte ud med den første ting. Micpac Classic Flightbag, og så er den bare selvfølgelig sort. Og den er sådan en lille skuldertaske her, hvor den har en lomme herom. Den har sådan en lille bitte lomme, hvor man kan have ting ned i. Yes. Og så har den en stor lomme her foran, hvor der er 3 lommer i. Den ene her skal man give min kort liggende i. Har den en stor lomme, jeg kan ikke se, og så en lomme mere. Og så har den så en lomme ekstra her foran med en magnet på her. Og den kostede 130 kroner, så det var egentlig ikke så galt for en taske, som er rigtig brugbar, og den får jeg brugt rigtig, rigtig meget. Yes. Så har vi et par bukser, og de koster 160 kroner. Og jeg tror det er dem her. De har bare sådan en hvid stribe ned ad benet her, og de er rigtig behagelige på, så de er sådan lidt tynde i det, så de er gode her til sommer, tror jeg. Fordi det er sådan noget tyndt stof, men næsten kigge igennem. Og de har jeg allerede haft på, og de er sådan beskidt allerede. Dem skal jeg på i aften til min søsters 18 års. Så yes, de er også bare rigtig behagelige på. Og så har den sådan en lukning her foran, hvor de har sådan den her ting. Og så er et lynlås, og så er der bånd, du det kan binde med. Yes. Så har vi en 2-pack. En langærmet hvid på den, det kan I ikke se. Jeg tager de fleste gange, så man kan se det. Den er hvide langærmet, jeg har under her. I så ikke se, den er langærmet, vel. Men den er magen til den her sort, som jeg skal vise jer nu. De to trøjer, de koster sammen 140 kroner, fordi det var sådan en 2-pakke, man kunne købe med sort og hvid. Og det tænkte jeg, de kunne jeg godt bruge, fordi jeg mangler nogle nye trøjer. Så det købte jeg. Det kostede 140 kroner, som sagt, og den er bare den samme som denne her, bare i hvid. Ja, så har vi en 3-pakke her, hvor der er 3 trøjer i. Den anden så det er lidt krøllet, fordi den havde jeg også på i går. Fordi jeg skulle prøve det, og så har jeg bare taget det af, og så har jeg ikke lige lagt det sammen igen. Men jeg kan lige finde en, der er lagt ordentligt sammen her. Den er ikke lagt ordentligt sammen. Nu er den. Ja. Det er egentlig bare magen til den her grå en. Så ja, det er egentlig bare t-shirts. Yes, der er ikke så meget at sige om dem, og de kostede 150 kroner. Så det er egentlig ikke så slemt for 3 trøjer. Så har vi et par bukser mere, og det er egentlig det sidste. Og de kostede 160 kroner, og så ligesom de andre par bukser, og de hedder London Trousers. Og det er sådan navy blå farve. Og så har den lidt rød og en hvid strip ned her. Men ja, det ser bare sådan her ud, og det er en størrelse small. Og der står egentlig bare mærket her. Og mere. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med i den her video. Så husk at følge med på min offentlige Snapchat. Den står nede i beskrivelsesboksen, eller står nede i beskrivelsesboksen. Så husk at se min sidste video. Den er linket op i infokart. Så deroppe. Jeg kan ikke huske det. Ja, så husk like og subscribe og skriv videoforslag. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej hej.